Når Imperiet sender TIE Fighter skrigende gennem luften, så ved du, det kommer til kamp. De sekskantede vinger på begge sider af cockpittet samler solenergi, som holder skibet i uendelig kamp. Og Inquisitorens modificerede version kan placere sporingsudstyr på flygtende skibe, for at sikre, at det ikke bliver det sidste, de ser til denne fjende.